Hej, jeg hedder Frank Lorentzen, og jeg er direktør i Dansk AM Hub. Vi er en fond, som udbreder kendskabet til 3D-print til industrien, her også kaldt Additive Manufacturing. I dag skal I arbejde med en case, og den case kommer fra et kæmpestort problem. Bare sidste år var der 170 millioner mennesker, der havde brug for humanitær hjælp. Vi ser naturkatastrofer, vi ser større og større flygtningelejre, og vi ser generelt set, at vi er nødt til at prøve at arbejde med en helt ny måde at tænke i forsyning. Altså, hvordan får vi produkter skabt, hvordan får vi dem udviklet, og hvordan får vi dem produceret, så vi kan komme i mål og hjælpe folk i de her naturkatastrofer, for eksempel. Og her har Additive Manufacturing og 3D-print nogle kæmpestore styrker, som vi vil arbejde med i dag. Så held og lykke med casen.